I dag skal vi kigge på den nye 2021 Hobby On Tour Edition. Og det her det er en V65 GQ, det vil sige, når det er Q, så er det Queensing. Og det skal vi selvfølgelig lige kigge lidt nærmere på. Men hvis vi lige prøver at gå omkring den udvendigt, så er Edition-modellen, den er jo kendt for alt det her tilbehør, som man rigtig gerne vil have. Den er standard med alufælge, der er markise på som standard, der er plissé-gardiner, der er bakkamera, navigation og så videre. Der er sågar også parabolantenne og fladskærmstv, som vi også lige prøver at kigge på lidt senere. Jeg vil lige prøve at vise bagagerummet hernede. Det er rimelig stort, vil jeg sige. Det her det er jo sådan en 7 meter vogn, ikke også? Så der er faktisk en pæn stor garage herover. Der er en dobbeltport i, så du kan komme over på den anden side også. Og det er selvfølgelig lidt uundværligt i sådan en camper af den kaliber her. Lad os prøve at gå indenfor og kigge. Der er selvfølgelig elektronisk trin også. Det er også standard i modellen her. To kaptajnstole i samme møbeldesign som de andre. Det er nemlig ikke alle i Hobby, der har det, men det har Edition-modellen af de samme farver på alle sæderne her, når man kommer ind. Man kan se den store skærm herovre. Det er fra Blaupunkt af, og det er selvfølgelig radio, så du kan køre Bluetooth og så videre. Der er selvfølgelig også navigation indbygget i den. Fartpilot er også standard i den model her. Og plissé-gardinerne, så man kan rulle det hele for og stænge det lynhurtigt. Fladskærms-TV, 22 tommer, sidder heroppe. Ja, den er faktisk kun 21,5 tommer, men det er det, vi kalder en 22 tommer. Som sidder her, selvfølgelig kører på 12 volt, så du er uafhængig af strømmen fra landjorden, altså 220 volt. Så alt herinde er stort set optimeret til 12 volt. Plads til to passagerer, man kan have med her, og et bord, hvor du kan dreje yderdelen om til selve kaptajnstolen. KØ 2 Gas Plus, og der er selvfølgelig kold og varm vand herover, ikke også i den lille håndvask. Der er sågar en lille udbygning til, skal se om jeg kan få den fra, sådan her, så man har lidt ekstra afsætningsplads, og det synes jeg, det er en rigtig super fed detalje i de her Edition-modeller der. Eller On Tour generelt faktisk, det er alle On Tour-modellerne, der har det. Nyt køleskab er der kommet i. Det er sådan en double action ting her, hvor man lige kan åbne den fra begge sider, hvis man har lyst til en drinks, inden man går i seng, så kan man lige komme ind fra soveværelset siden af også. Det nye ved det er, at det er automatiseret. Man kan sige, at det gamle køleskab, den havde, den skal man selv lige om og skifte om på. Her der er der rent faktisk en autofunktion, så den selv finder ud af den stærkeste energikilde, og så vil den foretrække den. Så er der 12 volt fra bilen af, så vil den køre over på den. Og er der kun gasflasker på, så sørger den selv for at køre over på gasflaskerne, og selvfølgelig køre på 220 volt også. Sengeafdelingen herinde, stor queen-seng, 1,5 meter bred, og du har omkring 2 meter i længden. Og her er den ligesom skubbet op som en chaiselongue-del. Lige præcis den, vi har taget hjem her, der vil få et ekstra vindue monteret over i siden, så man rent faktisk har vinduer i begge sider. Det synes vi, den giver den bedste harmoni, og derfor får vi stort set alle vores biler hjem med to vinduer i hver sin side. Stor taglue herinde for god ventilation, og der er også masser af opbevaringsskuffer hernede under, og sågar skabe i siderne her, så man kan udnytte det. Når man så skal i seng, jamen så trækker man bare ud i sengen her, og så brænder madrassen ned i bunden, og så har du sengen, og når man så skal have den tilbage igen, jamen så vipper man lige op, bruger lidt kropsvægt skal man til. Ah, nu er der også plastik på hønderne, så den glider ikke lige helt, som den skal, men det er i hvert fald relativt nemt, når det hele lige er stillet op. Hvis vi prøver at kigge på badeværelset herude, også et af dem, som vi kender standard fra hobbyerne, med masser af plast til at bevæge sig på, og der er selvfølgelig brugskabinen i den også. Man kan lige skubbe væggene fra og så videre. Også en rigtig fin løsning og afløb i begge ender af det, sådan at man ikke står lige pludselig i en sø og sopper. Hvad koster hele herligheden? Med det udstyr, vi har taget den hjem med i år, så koster den her lige i underkanten af 640.000 kroner. Og her får man altså en super, super fed autocamper, den har alt det udstyr, man gerne vil have. Det vi typisk sælger til, udover det, den har det en solcelle i den størrelse, som man nu ønsker. Men så er du altså også klar til at komme afsted på autocampertur. Kom op og nyd den.